En 5-0 sejr i dag over din gamle klub Skovbakken. Hvordan er det? Jamen, det er da skønt altid at vinde, og især når vi spiller så godt, især i første halvleg. Over hele linjen får vi gang i noget godt pasningsspil langs jorden, og derfor scorer vi en masse mål i dag. Og du scorer også i dag? Ja. Hvordan er det at score mod den gamle klub også? Jo, men det vil jeg da rigtig gerne. Jeg vil altid gerne score. Og det er da også sjovt, når det er mod Skovbakken, men jeg vil bare frem for alt gerne vinde alle kampene, så det var dejligt at score. Tak. En 5-0 sejr over Skovbakken i dag. Hvordan synes du, kampen gik? Jeg synes, den gik jo på vores præmisser, langt størstedelen af hele kampen. Vi har haft lidt tumult med lidt skader, der kom lidt sten ind og sådan noget, og måtte lave om i sidste øjeblik. Men vi spiller noget af det bedste, vi har spillet i år. Var disciplineret og holder os aftaler, arbejder stenhårdt, og bolden den flyder godt. Så det var rigtig dejligt. Mange af de unge spillere får spilletid i dag. Hvordan ser du på det? Det er dejligt. Det er det, vi gerne vil. Altså, vi vil gerne udvikle nogle af de store talenter, jeg har. Jeg synes jeg på Caroline, der kom på år siden. Altså, hun er banens bedste i dag. Har udviklet sig ekstremt. Frederikke gør det jo rigtig godt i dag. Rask kommer ind, og Fisker kommer ind også og leverer flot. Så det er positivt, og det tegner rigtig godt.